Hej, det er Michael Hansen her. Jeg sidder sammen med Sebastian Døndler, som er CFO for 3x34. For cirka 5 år siden, der havde jeg fornøjelsen af at lave et executive coaching forløb med Sebastian, da han var i HP. Sebastian havde en stilling som sælger til store offentlige kunder, og på de her 5 år, der er Sebastian gået fra at have den stilling til at være CFO i 3x34. Og det, som videoen her skal handle om, det er, hvis man sidder med noget passion og noget drøm og noget vision, eller man kan bare mærke i maven, jeg vil godt noget mere. Hvordan kommer man herfra og derop til? Og i den forbindelse, så kunne det være, Sebastian, du vil sætte nogle ord på, om der var nogle af de ting, som vi snakkede om dengang i dit forløb, som var med til at kickstarte det her. Så kunne du prøve at tage os tilbage til de her 5 år siden, Sebastian, hvor det var, at vi havde det her forløb, og sætte et ord på, hvad var det, der skete for dig, og hvad var det egentlig, der fik det hele til at kickstarte? Jo, og tak for en fin introduktion. Da vi gik i gang, en af de første øvelser, jeg husker, vi lavede, det var omkring det her afklaring af ens værdier. Og det bliver altid sådan noget fluffy, hvad er ens værdier, og hvordan definerer man værdier. Jeg havde den øvelse. Men da vi var færdige med den, så satte det nogle tanker i gang og sige, hvad er egentlig mit formål? Hvad er formålet med Sebastian og det, jeg skal i livet? Og det var med til at sætte nogle tanker ind, der gjorde, at jeg tænkte mere langsigtet og kunne løfte blikket fra at have en her og nu forretning, som var baseret på nogle kunder til at se, jamen, hvordan kan jeg tænke det ud i et bredere mindset, og også være med til at motivere andre mennesker til at nå deres mål. Så må man sige, forløbet var med til at give mig et formål, eller afklare det formål, som jeg ikke selv kendte, jeg havde. Så det, at du så fik løst op for det her formål, hvad var så next step, for man kan sige formål i sig selv? En formål, det er jo et billede på den indre nethinde, det er jo en plan, men fra derfra til der, hvor du var, til hvor du er i dag, hvad skete der så? Jamen, jeg var meget tryg ved at have nogle faste rammer og kende udfaldet af en opgave eller en mulighed, inden jeg gik i gang med den. Det havde jeg det godt med, troede jeg. Og det endte jo så med, at jeg kom frem til, at jeg egentlig godt kunne lide at springe ud i det ukendte, og være bevidst om, at det kan godt være, at jeg ikke kender det, jeg springer ud i, men de værktøjer, jeg har med, og de evner, jeg har, de er nok til at løse det ukendte. Og siden da har det jo været at springe på de muligheder, der opstår løbende, og så bliver den ene mulighed bare større, og kommer med et bedre resultat, end jeg egentlig havde forventet, inden jeg gik i gang med det. Så det gik fra at være offentlig sælger til at være erhvervssælger, til at skulle lede vores acquisition team i HP, og så har videre ud fra HP og starte en konsulentforretning sammen med en god kammerat, hvor vi lidt vil sige, jamen nu har vi gjort det rigtig, rigtig godt hver især i de virksomheder, vi har været i. Nu vil vi gerne gøre det i vores egen virksomhed. Men det så beskriver du også, I har jo virkelig turet mange gange her undervejs, og når man så vælger at ture, så er der jo også en overvejende chance for, at det kan gå galt, og man kan begå fejl, og det er jo ikke så sjovt. Hvor er du henne med det i dag? Fordi jeg hørte dig lidt beskrive fra den gamle stilling, du ved, der var det lidt fastere, lidt sikre til i dag, hvor at boldene vælter ned over hovedet på dig, og der er mulighed for en masse fejl. Ja, jamen, det at begå fejl, det betyder jo egentlig bare, at man laver noget. Så i starten, der begår man rigtig, rigtig mange fejl, men når man så finder ud af, at jamen, verden falder ikke sammen, og det rent faktisk gør, at man udvikler sig hurtigere, så bliver man ikke bange for at begå nye fejl. Og når man ikke er bange for at begå nye fejl, så er det som om, at der ikke opstår lige så mange fejl, fordi fokuset ligger ikke længere på at undgå fejl, men det ligger på at opnå noget. Og når det skifter fra at være negativt indstillet til at være mere positivt indstillet, så er det også som om, at resultaterne bare, kan man sige, udarter sig derefter. Spændende. Så Sebastian, hvis du her på falderebet skulle give et godt råd til en, der sidder og ser med herude, og som har fornemmelsen i maven af, jeg vil gerne noget mere, jeg kan noget mere, jeg indeholder noget mere, jeg har nogle endnu større drømme, nogle billeder inde i hovedet. Hvad skulle det gode råd være fra dig til dem? Det er med det samme, gør noget ved det. Og klart, jeg ville tage fat i Michael. Hvis jeg kunne have taget fat i Michael 2 år tidligere, jamen, så kunne jeg have været noget det længere i dag. Så gør noget ved det nu. Jo hurtigere du står fat i det, jamen, jo hurtigere kan du også udvikle dig og få noget professionel hjælp. Det giver rigtig god mening. Man kan springe nogle skridt over, og man kan accelerere sin egen udvikling. Så der er noget effektivitet og noget fart i det her? Klart. I stedet for at skabe sin egen opskrift, så er der en, der kan give den til en. Super. Sebastian, til allersidst, tusind tak, fordi du var med. Det har været en fornøjelse at følge dig på siden, og fantastisk, at du er nået så langt på kort tid. Jeg tør slet ikke at tænke på, når man kun er 31, at man så kan nå
i et langt liv. Super. Tusind Høj tak. bøj med alt sammen. Tak, Michael. Tak. Tak for den gang.